dansk fodbolds øjne nok mest interessante fodboldarena i denne tid. Nemlig Steaua Bukarest hjemmebane her i bydelen Genka i Bukarest. Og det er til kampen mellem PSV Eindhoven, Steaua Bukarest, anden runde Europacuppen for mesterhold. Og Frank, det er jo en kamp, der unægteligt har mere end almindelig interesse i Danmark. Steaua Bukarest har 6 spillere i truppen, eller landsholdstruppen, den landsholdstrup, som Danmark skal møde den 15. november, den dag, og på dette græs afgøres det, om Danmark kommer med til VM i Italien næste år. Her med nummer 11 har vi Rotario, og så er det Hachi, midtbanegeneralen hos Steaua. Fanale prøver at finde Romario. Romario slipper igennem, men der er vinket for inden for offside. Men Frank Andersen, som jeg siger, så er det jo en kamp, der har mere end almindelig interesse Europacup-mæssigt, men også for dansk fodbold. Og vi har jo set Piontek på lægterne, vi håber på ham senere i udsendelsen, eller senere mod slutningen af kampen. Og sæt vil blandt andet se, hvordan danskerne, eller PSV med 4 danskere på holdet, vil løse den her opgave. Og du har talt med træner Hiddings inden kampen her, Frank. Hvordan vil han gøre? Ja, det er jo helt klart, at det er en kamp, som faktisk kommer alt for tidligt. Det er 2 af de bedste hold i Europa overhovedet for øjeblikket. Og de mødes desværre allerede i anden runde. Men okay, det er jo lodtrækning, sådan er det, og nu mødes de. Men Hidding, han må jeg sige, har enorm selvtillid. Han starter med 4 angriber, kan vi se. Og hvor vi heldigvis har fået Flemming Poulsen med. Ganske vist ikke på hans ideelle position, som er som center forward, men som højre midtbane angriber, kan man sige. Ja, det var han lidt utilfreds med i går. Han sagde, at det er ikke nogen rigtig chance for mig på holdet. Nej, han har sagt, at det ikke er rigtig chance. Og ud for hans eget synspunkt er det selvfølgelig heller ikke nogen chance. Men jeg mener, at en Europacup-kamp, så drejer det sig ikke kun om en selv, men der drejer det altså om holdet. Og hvis han spiller godt, og hvis han gør det godt her, ja, så er han i hvert fald kommet på holdet for at blive. Og så må han så håbe og tilkæmpe sig en plads inde på midten. Men det er svært, fordi der har han jo de 2 konkurrenter, brasilianeren nummer 9 Romario og Wim Kieft, som i øjeblikket efter min opfattelse aldrig har spillet bedre, end han gør for øjeblikket. Det er 2 svære konkurrenter, men jeg ved, Flemming, han er ung, han er 22 år og har en fantastisk god mentalitet, og han skal nok være sikker på at komme på PSV's hold i fremtiden. Men foreløbig er det interessant at følge defensiven her. Ivan Nielsen på arbejde. Glimrende blokering, prøver at finde Wim Kieft. Men bolden tilbage til Rotario. En af de 4 spillere, der var på banen, da Rumænien blev besejret med 3-0 i Idrætsparken. Ja, og her ser vi netop nummer 2. Petrescu løber offside, og det var en af de spillere, som sad på bænken i Københavns Idrætspark. Han er helt sikkert med på holdet hernede. Han sad på bænken på grund af, at landstræneren mener, at han er for offensiv. Og det er en af de spillere, som vi faktisk frygter mest. Det lyder måske mærkeligt som en bak, men han er simpelthen så offensiv og så farlig i hans fremryk i højre side. Så vi derfor ekspres netop har sat Jules Ellermann helt ud på fløjen for også at dække hans fremstød der. Her i græsset har vi Jan Heinze, grov tackling. Og selvom rumænerne jo regnes for at være nærmest latinere, regnes ikke for at være befolkningsmæssigt eller menneskeligt beslægtet med lande som Bulgarien, Ungarn, Tjekkoslovakiet, men faktisk mere med franskmænd og italienere, ja, så spiller de en meget, meget hård gang fodbold. Og specielt på hjemmebanen. Men fløjten i kyndige hænder i dag ved svenskeren Bo Karlsson. Romario, men anfører Jovan. Lakatus. Han gribes af coach, kommer Heinze. Og Søren Lerby. Kieft i nyt kamp med anfører Jovan. Rotario. Og glemmer gået tilbage her, Flemming Poulsen, der kan komme på defensivt arbejde på midtbanen i dag, fra. Ja, og det bliver simpelthen nødt til også at gøre et stykke arbejde der, ligesom alle de 4 angriber. Fordi man kan ikke spille kun som angriber i en så vigtig kamp mod så stærkt hold som Steaua, og så være det slippe godt fra det. Så derfor er alle spillerne i går, nu kan vi se en chance for Wim Kieft her. Alle spillerne, især angriberne, er udtrykkeligt blevet bedt om
ikke kun angreb, men også forsvar, fordi der er jo en kamp om 14 dage, så kom væk med et godt resultat her, og det vil sige ikke for stort nederlag i hvert fald, eller måske uafgjort. Det er meget, meget vigtigt. Haji. Glimrende spillet indenom, men også fremragende gået ud af målmand Hans van Breukelen. Men jeg tror, hvordan at de kan splitte PSV's forsvar med midtbanegeneralen Haji, der har et meget præcist, teknisk flot spark. Heinze. Petrescu. Mushnayer så igen anfører Jovan. Prøver at finde Lakatus. Ja, der har været meget tvivl om, at Ivan Nielsen skulle spille overhovedet, og han blev faktisk først prøvet lige før kampen her, den aller sidste test, og han sagde altså selv, at okay, jeg er klar til at spille. Men han er nok ikke 100%. Nej, det er igen hans ene ankel, der er problemer med. Gerrit. Men Flemming Poulsen offside. Men som du sagde før, Frank, så er det jo to af Europas store hold, eller to af de hold, der absolut har præget europæisk topfodbold de senere år. Støjer vandt mesterholdenes turnering i 1986 som det første østeuropæiske hold, og året efter, ja, der vandt PSV Eindhoven. Og udover det har Støjer været i semifinalen, og sidste år i finalen, hvor de blev besejret med 4-0 af Milan. Her nåede PSV frem til semifinalen, besejret af Real Madrid efter omkamp. Igen Jan Heinze. Men Petrescu med tilbage. Jovan. Og så Romario. En kift. Romario, der i de første to kampe mod Lucerne, der blev besejret henholdsvis 2-0 og 3-0, scorede 3 gange, blandt andet begge mål på udebane i Lucerne. Men der har været lidt tvivl om ham i dag, Frank. Ja, netop på grund af, som jeg lige sagde, at det er et af de allerbedste hold, PSV møder i dag. Det vil de også bevise helt sikkert i løbet af de her halvanden time. Og han er ikke vild for at forsvare. Der er en god mulighed for Lakatus, men tøvede for længe og målspark. Og det er også noget problemet. Det er også noget problemet for Flemming lidt, at Flemming på hjemmebane ikke har været så stærk som på udebane. Og egentlig er det omvendt med Romario. Men man må sige, at Romario næsten altid scorer. Som du lige sagde, vandt de 2-0 i Lucerne, og der scorede han jo begge to. Ellermann, men igen vinket for offside. Men spændende at følge de 4 danskere, blandt andet Flemming Poulsen, der jo var uhyre velmotiveret i landskampen med Rumænien, og specielt flået op, gav plads til de andre med sine ryg på tværs af banen, og også hans pågåenhed og aggressivitet fremme mod straffesparksfeltet. Igen Lakatus. Så Mushnayer rykker med frem. Haji. Berlind. Og frispark begået af Erik Gerrit. Ja, de er meget farlige, de her Steaua Bukarest, og det er på grund af, at de faktisk alle sammen kan spille fodbold. Lad du en mand være fri, så kan du være helt sikker på, at han kan kombinere og finde en af hans angriber fremover. Så derfor er det uhyre vigtigt, at alle spillere også tager deres defensive opgave. Haji. Og så var det Bombesco med fremme, men Ivan Nielsen nåede højst. Men det er jo ikke kendetegnende, man har snakket meget om, at østeuropæerne spillede maskinfodbold, men det har man aldrig kunne sige om rumænerne, der teknisk befinder sig på et meget højt plan. Men der er jo også omvendt kun 2 klubber hernede faktisk, der markerer sig. Man taler om i Holland, at der er kun få klubber, der faktisk styrer æresligaen dernede, men hernede kan man virkelig tale om udskilning mellem dem Støjer og Dynamo. For Støjer sidst vandt turneringen var det 1 point foran Dynamo, og så var der hele 25 point i Sportul på 3. pladsen. Det var altså 65-64 point, og så ned til 40.
af de første her 6-7 minutter, der har været fuldstændig overtaget af rumænerne. Men jeg synes, de spiller et meget, meget farligt spil. De spiller uden sweeper, det vil sige uden gardering bag deres 2 stopper nede bagi. Og det mener jeg er uhyre farligt for 2 så gode spillere som Kieft og Romario. Og den tredje, den kontraspecialisten Flemming Poulsen som tredje mand. Men ja, han har hurtigheden Flemming Poulsen i modsætning til Kieft og Romario. Og til højre i billedet, midtbane Dynamo, Søren Lerby. Og Peter Flemming Poulsen. Musnaj Gerets. Ongardiano. Ja, så lidt trafikale problemer i Støjers angreb. Ellermann. Kieft rykker Søren Lerby på venstre fløj. Gerets. Og første PSV-forsøg inden for målrammen. Målmand Lung, der jo parerede 2 gange fremragende netop mod Flemming Poulsen. Den ene gang, da han var spillet fri af Brian Laudrup, gik frem i skudøjeblikket og fik bolden på brystkassen, og anden gang, hvor Flemming Poulsen hovedstøtte bolden mod målrammen, hvor Lung brugte hele sin længde og fik bolden vippet over. Men han har problemer ved jorden. Svagheder over for de flade skud. Heinze. Og så Romario offside. Ja, de spiller faktisk offside-taktikken, som PSV også er vant til. Og det har de indtil videre gjort 3 gange virkelig godt. Hagi, Rumæniens absolut største spiller. Og vi vil nok en del, der husker den hele aflevering, han lavede i Idrætsparken, hvor han fuldstændig vendte billedet fra positiv til negativ og satte rumænerne i angreb. Flere udenlandske klubber har spurgt på ham, blandt andet Sampdoria, Schamarksen og Satel. Men han kan ikke komme ud af Rumænien endnu, den 24-årige boldbegavelse. Men også en meget temperamentsfuld spiller, der ofte har problemer, når noget går ham på. Betegnet som humørspiller. Og så netop Hagi. Men det er ikke det der, man tjener penge på. Kieft rykker Poulsen. Ja, han var ikke offside. Det er synderlig situation. Han stopper selv. Han tror, han er offside, men ikke vinket. Ja, afleveringen var lidt for spids, men det er nemlig sådan, at de kan få deres kontrachancer. Det er netop ved at gå direkte, og så prøve at spille Flemming ude på højre fløj, fordi det er nok deres svageste spiller, forsvars i parentes svageste, deres mindste spiller, vil jeg sige. Det er den 33-årige Ongurea Anu. Og det er faktisk også derfor, at Flemming spiller ude i højre side, fordi PSV går ud fra, at han simpelthen har en hurtighed, som er dobbelt så stor som bakken her. Jovan. Så bolden igen til Hagi. Og offside mod Lakatos. Ja, så var det PSV's tur. Og det er jo mange gange det, som er lidt farligt at prøve at spille offside, når man spiller på udebane. Men foreløbig er taktikken, som Gus Hiddings gerne vil have den, der bliver spillet på et meget smalt stykke omkring 40 meter fra midt på PSV's banehalvdel. Og så lidt op på Støjers. Ja, der så vi noget af lidt boldkunstneri, som de er kendt for, som er deres styrke og deres svaghed indimellem os. De kan jo kombineres ud af de vanskeligste situationer, men det vil de også. Så selvom de kommer i måske for meget vanskeligheder, så er det også en svaghed for dem, at de kan tage bolden på egen banehalvdel. Ungoliano. Musnaj igen, Ungoliano. Hagi. Med 60 km højre side, men godt af Flemming Poulsen. Kieft. Lerby.
Men i stedet for Lakatus, Tresco, Jovan, Boncoreanu, og så Balint og hjørnespark. Boncoreanu, Musnaj, og så Lakatus i luften, og Lakatus har scoret for bolden i 2 forsøg forbi målmand Hans van Breukelen og bringer Støjer Bukarest foran her, hvor der er spillet 18 minutter af første halvleg. Og de jubelscener, vi ser i øjeblikket, ser igen situationen først. Ser Lakatus komme op, Breukelen parerer i første omgang, men han følger godt op Lakatus, og Breukelen chanceløs. Men jubelscener som disse, vi lød vil se den 15. november. Ja, der er glimrende mål her. Hvis jeg ser et dejligt indlæg til anden stolpe. Og ja, Jan Heinz er ikke den stærkeste spiller i luften. Han er lidt heldig med, at bolden ikke ryger hen til Hans van Breukelen først, men er lynhurtigt over den og sparker den ind. Og netop denne Lakatus var jo den spiller, som ikke spillede i Idrætsparken på grund af, at han havde lidt problemer med landsholdstræneren. Men ham vil vi helt sikkert også se her, når Danmark møder dem. En virkelig god spiller, som i øvrigt i lørdagens 3-0 sejr for Stauer blev lavet 2 straffespark mod, så det er en vældig farlig herre, det har vi jo set nu. Altså skal jeg lige sige, når du sagde Stauer, så kalder de faktisk klubben Stauer hernede. Jeg ved ikke, hvorfor de kalder Støjer ude omkring i Vesteuropa. Men lad os holde fast til det. Frispark til PSV Eindhoven. Kanale. Kout. Lerby. Poulsen. Og Gerrit. Og så anfører Jovan. Lise Lerby. Romario. Ikke fløjtet igen Lakatus. Og Heinz er på jagt efter ham. Kout kommer. Men dengang fæklingen for langt. En utrolig attraktiv start her på den her kamp. Det som jeg sagde med Støjer Bukarest i starten med, at de skal passe på, at de bliver overrumlet af kontra. Det skal PSV også. Nu så vi her også, at en spiller som Lakatus er lynende hurtig. Hvis han får chancen, så er han altså hurtig på de der 20-30 meter. Men en scoring, der formentlig ikke vil få PSV umiddelbart til at ændre taktikken. Et 1-målsnederlag vil være til at hente, når der om 14 dage spilles på hjemmebanen i Eindhoven. Musha. Og så igen plads ind i PSV's straffesparksfelt. Svendsen i Poulsen ikke får sætte bolden til Kift. Haji. Og så lidt fysisk arbejde af Søren Lerby. En utrolig svær og stoppe spiller ham her, Haji. Han kan simpelthen det hele. Han er venstrebenet, men kan også med højre ben. Og selv i fuld fart, så har han overblik over at se, hvor sin medspil er. Dribler måske en anelse for meget, men utrolig boldspiller. Nu skal vi igen se hans fremragende sparketeknik. Ja, fræk spillet af Jovan. Rotario. Musnaj. Boncoreanu. Rotario. Han gribber sig Kanale. Og modspark.
Det var sådan set meningen efter PSV's taktik, at Badi van Arle skulle følge Hadji over det hele, men det er de åbenbart lavet om på nu her allerede efter de her kvarterer, fordi Artie Cote, lige så snart han kommer hen dybere ind på banen, så er det altså Artie Cote, som overtager markeringen af ham. Vinke for offside. Men det kunne godt virke som om, at Hadji får lige rigeligt med spillerum. Alle bolde går igennem ham, og hvis man kommer frem og stikker ham, som rumænerne gjorde med Michael Laudrup i idrætsparken, ja, så tror jeg meget, at deres opspil vil gå i stå. Der er kreativiteten i det i hvert fald. Jovan. Trykker Lakatos igen. Hadji på højre fløj. Ja, igen fremragende føddeteknik. Men er ikke helt i balance i skudøjeblikket. Hadji, der tidligere har spillet i Sport Syd. Men det er jo sådan hernede, at talenterne føres i en strøm ind til enten Dynamo eller Støjer. Og Dynamo, der i øjeblikket fører turneringen hernede, efter at de besejrede Støjer Bukarest for en lille måned siden, eller godt en måned siden, med 3-0. Og det er der nogen, der taler om, det kunne være et tronskifte i rumænsk fodbold. Wisnaj. Igen Hadji. Petrescu er med inde på midten. Og så Lakatos kommer igen højere end Jan Heinze. Balint. Rosario. Og så Mørbyræk, holdbyttevalg. Og rutineret spillet af Erik Gerrit. De lever livet farligt, synes jeg, PSV. De var ikke de aftaler, der blev lavet i går for presset på deres taktikmøde, nemlig at de skulle sørge for i hvert fald at holde det rumænske angriber omkring 10 meter ude på strafsparkfeltet. Hvad vi ser hele tiden er faktisk, at de lader sig presse helt ned til omkring strafsparkspletten. Og laver de en fejl, ryger bolden ned til en forkert spiller, det vil sige det her for PSV's vedkommende til en støjerspiller, ja, så er det en kæmpe målchance. Heinze. Med igen vinket for offside. Det var en aldeles ikke tilfreds med Jan Heinze. Som om PSV er gået længere frem på banen, prøver i højere grad at fortjekke støjerspillere. Skidt, Ivan Nielsen. Så Lerby igen i duel med Hadji, som Hadji vinder. Så rykker ball ind på midten. En godt takler her Ivan Nielsen. Og denne gang en fremragende aflevering til Flemming Poulsen. Skift. Og så lidt med rammetræk fra Rosario. Og det kommer sig af, at det har styrtet ned her de sidste 4-5 dage. Og i går faktisk under træningen, der stod banen under vand. Der var flere vandpytter på banen, og derfor er det faktisk umuligt at stå fast, hvis du vil forandre retning i dit løb. Ja, det var vist en dyrebar fod, han fik på der. Ellermann. Ellers havde Petrescu været fuldstændig alene. Og så er Flemming Poulsen igennem. Han har vendt Kift med i venstre side. Ja, der skulle han nok have prøvet selv. Flemming Poulsen. Det er chancer, som man skal i hvert fald komme til skud på mål på. I Europacup, der får du ikke flere end et par chancer. Og dengang Heinze uden risiko. Giver hjørnespark.
det er som om Flemming Poulsen i øjeblikket så mangler til tro på sig selv for at komme helt op på det niveau, som vi ved, han kan være på. Ja, det er også meget svært. Det er jo klart, han er for det første kun 22 år, har spillet virkelig godt i Köln og starter nu med at komme på bænken i PSV. Det er en svær tid for ham. Ja, målscorer Lakatos bliver frispark, men ikke fløjtet. Lerby. Haji. Mushnai. Smart spillet af Haji. Altså igen tvivl i PSV's forsvar. Udmærker husstedsaflevering på Mario til Kift. Og så Poulsen. Romario. Og utrolig ringevinket det der. Der er ikke offside, fordi Romario rykker først efter bolden er spillet. Måske er det ikke offside, men jeg synes, han vinker faktisk først flere sekunder efter, at situationen er forbi. Det er en helt ny situation, der han vinker. Ja, han lurer faktisk på Flemming Poulsen, og så kommer Romario. From Coreano. Fremragende spillet af Petrescu. Haji. En utrolig farlig spiller. Ja, vi ser her, hvor han er presset. Han lige ud foran skudt. Har 2-3 mand hængende på sig. Men bevarer balancen. Se det, han holder først Jan Heinze væk. Og så sparker han. Strålende. Spillet 27 minutter, og stillingen altså 1-0 til Støjer. På mål scoret af Lakatos i det 18. minut. Flemming Poulsen igen. Men frispark begået af Rotario. De var næsten i luften. Søren af Koht rykker væk fra venstre siden. Jovan. Og offside mod Berlin. Pibelyd fra tilskuerpladserne, men jeg synes ikke rigtigt nu, man har oplevet den intensitet, som vi ligesom også frygter på landsholdets vegne til den afgørende kamp hernede. Glemmer det spillet af Petrescu, der regnes for det største talent, og gennem de senere år rumænsk fodbold har fostret. Lakatos. Rotario. Han kommer ikke rigtig frem og udfordrer rumænerne i tilbage til forsvar. Mushnai. Bombesco.
Altså klart frispark begået af Jan Heinze, går i ryggen på Lakatus. Ja, vi ser flere gange både Flemming Poulsen og Wim Kift, der bliver nødt til at tage de der 20 meter sprint ned for at forsvare på midtbanen. Og det koster kræfter, plus at det er ikke det løbearbejde, de er vant til. Hachi lidt utilfreds med afstanden til forsvarsmuren. Rotario. Og så Rotario, en skudfarlig herre, der vi også fik et par prøver på i idrætsparken. Igen fræk spillet af Hachi. Kift i luften. Jovan. Romario. Ja, Romario prøver faktisk at tage bolden til sig i den pressede situation, men får frispark. Lerby. Igen Romario. Kift. Ja, så frispark begået af Bombesco. Bombesco, der formentlig skal afløse Rednis, der blev udvist i Københavns Idrætspark, da rumænerne og Danmark mødes her den 15. Godt sted for PSV på frispark, og nu savner de en stor lyshøje her. Kuhmann, som vi har set score så mange gange fra PSV, netop fra disse positioner, eller position som den her. Ellermann ved bolden, og Kift. Det er lige her dialogen i orden. Og jeg tror, det bliver Ellermann. Coat. Og så Kift fri, men vinket for offside. Så igen Lakatus i nærkamp med Jan Heinze. Og trods Lakatus miler her til slet spil, kan man næsten sige. Så er der ikke fløjte for frispark. Og så Lerby nede skal lidt ud på målmand Hans van Breukelen, der også troede, der var frispark, og faktisk udsatte forsvaret for en betænkelig situation ved at kaste bolden hen. Poulsen på Mario. Og denne gang frispark begået af Mushai. Gerrits. 5 PSV-spillere inde i straffesparkfeltet. Men der har han sine fordele. Den 2 meter høje Long. Jovan. Så igen Hachi. Lakatus rykker. Ja, vi kan også spille frækt i forsvaret. Som Ivan Nielsen. Lerby. Kift. Prøver at sprede spille lidt mere. Bevæge sig lidt mere fremme. Musnaj. Glemmer det driblinger, og så laver han film, kaster sig. Ellermann. Så kommer Lerby med i venstre side. Men afleveringen fra Kift på præcis. Ja, det ser let ud, når Hachi leger med bolden. Jovan. Og den gang frispark af Lerby.
Rotario. Godt samspil her mellem Rushnaj og Dumitrescu. Ja, fremragende af Hadji og Fanale. Så er benene på ham, og korrekt fløjte af Bo Carlsson. Det er som om de næste spiller sig op sådan i stød, kommer længere og længere op mod straffesparksfeltet, der bliver uhyre farlige. Det er også deres taktik. Deres opbygning kommer altid helt stille og roligt og langsomt nedefra, og så lige pludselig så eksploderer de med 1-2 kombinationer. Hadji samtlige spiller i straffesparksfeltet, undtagen Rotario. De er nemlig kendt for det der her 5 minutter, 10 minutter, hvor de simpelthen spiller fodbold fra en anden planet, og så kan de gå, og så tror man har fuld kontrol over kampen i 20 minutter, og så er de der lige pludselig igen. Det er det, der gør, at de mange gange vinder noget med 3-4-0 på hjemmebane mod et godt hold, og hvor man egentlig ikke føler, at man har spillet rigtig dårligt, men hvor Støjer simpelthen i perioder spiller fodbold for guder. Ja, derfor de er behæftet med tilnavnet Østeuropas latinere. Lakatus. Frispark mod Gertz. Det er 37 minutter af første halvleg, der er foran med 1-0. Og jeg synes faktisk helt fortjent. PSV har ikke rigtig vist noget angrebsmæssigt. De har haft tendenser til at kunne blive farlige, men har overhovedet ikke været det. Og de farlige angreb, der har været, det har været fra Støjers side. Ellermann. Lerby. Kift med venstre side over Mario på midten. Kift. Og så var Mario og Flemming Poulsen. Stor chance til Flemming Poulsen. Rykker glimrende ind bag ved Mario og får derved chancen, men får altså ikke ramt på bolden. Ser situationen igen. Hvem Kift først. Og så var Mario, og her kommer Flemming Poulsen godt til. Ja, der så vi netop Flemming Poulsen, de der ryg, han har på tværs af banen, og så er han faktisk ikke til at holde. Og han er også farligere på midten af banen end ude i siden. Men netop det, han ligger fra flanken, eller kommer fra flankerne og skærer sig igennem forsvaret. Ja, der er ikke mange spillere, der kan løbe med ham nemlig, fordi han er utrolig hurtig over de der 20-30 meter. Derude på banen er det Ellermann, der er under behandling. Ja, man kan ikke komme med superlativer nok omkring Hadjis spil. Nærmest støder bolden frem foran sig. Ja, hvad kan man sige? Han er ikke til at stoppe. En spiller kan ikke stoppe ham, og der ser vi, der går han over sparken med højre side. Med højre ben. Prøv at se der. Han venter simpelthen til, at modspilleren prøver at få fat i bolden, og så prikker han den videre. Det gør hans driblinger. Når han dribler i fuld fart, så holder han bolden simpelthen så klistret til fødderne. Så du bliver nødt til på et tidspunkt at gå ind og tage en tackle for at stoppe ham. Og så er det, han vipper den bare lige til den ene eller den anden side, hvor han er fri af sin modspiller.
Romario alene. Ja, så mere ud som om det var Musnaj, der rykkede Romario i trøjen. Problemet er med Romario og Kift i midterangrebet, er, at de begge to skal have bolden i fødderne. De er ikke hurtige på den lange distance, så derfor ville det måske være en god idé at så få Flemming derind. Fordi kombinationen Flemming Poulsen, Kift eller Flemming Poulsen og Romario er bedre, fordi der har du både to. Du kan spille den i fødderne, og du kan smide den langt, og du kan kombinere også. Og det synes jeg, man mangler lige for øjeblikket fra PSV's side. Til gengæld flyder kombinationerne flot fra støjerspillerne. Musnaj. Dimitrescu på venstre fløj. Men igen Haji. Og så glimrende spillet her. Balint. Søren Lerby får taklet. Og god finte af Ungoliano. Jeg prøver igen at lure Jan Heinze Lakatus. Ja, der var en faktisk forbi Heinze, hvis ikke jeg skulle begynde at lege lidt ekstra. Ja, der så vi sandelig også Haki forsvare. Det er Betty Finale, som ligger inde i strafsparkfeltet, som er ude for billedet lige for øjeblikket. Ja, en hovedrystende Søren Lerby står lidt derfra. Ikke tilfreds med spillet. Nej, det er svært. Hvis man kan sammenligne de to hold, så ligger forskellen, mener jeg, i, at Stavres midtbane er meget stærkere besat end PSV. De spiller faktisk med 4 angriber, som vi jo sagde. Men hvor Stavre, de spiller med 4 midtbanespillere. Det vil sige, at der er altid 2 i overskud, eller 1 i overskud i hvert fald, hvis en af angriberne ikke går med tilbage. Og det gør de ikke altid, fordi det ligger ikke i en angribers mentalitet. De sover lidt indimellem, og de jo glemmer det. Og så er det, at de kan komme med deres kombinationer. Så det er svært at komme derind og få fat i bolden. Men her fik Bombesco fat i Romario. Finale, der rykker. Så appellerer Rotario, for han er blevet revet i trøjen. Balint. Det er jo glimrende kombinationer, hvis det er første gang til afleveringer. Og nyt frispark. Som du sagde før, det er næsten uundgåeligt at lave det, hvis du skal stoppe ham. Men jeg er ikke tvivl om, at han spiller mig på at få de frispark lige uden for feltet. Balint, og Petrescu stor chance. Der må vi offside. Der vinker for offside, ja. Så nærmest helt paralyseret ud Petrescu. Vi ser det igen. Ja. Den bliver rettet af en spiller for Støjer. Heinze, ikke offside. Og Kisner på midten. Romario. Det er god forståelse mellem Jovan og målmand Lung. Men til gengæld også en dårlig aflevering fra Heinze. Og så er Lakatus alene. Så er ikke en enkelt. Og her der falder der vist en advarsel, hvis ikke et rødt kort til Van Breukelen. Og det kan man vist godt sige, det virkelig var et professionelt nødbremsetræk, han lavede der. Han sidder med gul kort. Ja, det var simpelthen et groft frispark, og hvor dommeren helt sikkert rigtigt giver et gult kort. Ja, muligvis et rødt kort kunne også godt have været til stede. Han kommer simpelthen for sent. Og ved det. Ja, går direkte efter Lakatus. Han går efter bolden, men selvom han ved på et tidspunkt, i det han kaster sig ned, han ikke kan få fat i bolden, så gennemfører han, man kan sige, taklingen.
rockbetaklingen, for det var med hovedet først. Nu tror jeg ikke, at der er sket noget med ham, men sådan særligt Lakatos, men... Nej, det var ikke noget særligt groft. Det var med hænderne, nu ser vi den igen. Det er ikke noget særligt groft sammenstød. Det er glimrende spillet indenom. Ja, og så ændrer han det. Faktisk over han. Der er helt sikkert frisparker det hele, men det... Jeg tror ikke, det er så galt, som han gør det til. Ja, Skagen er skadet sig, så det er faldet. Men en hyperfarlig spiller, som Danmark helt sikkert vil få problemer med. Som sagt spillede han jo ikke i København, jo, på grund af, at der var... Han skulle være for angrebsmæssigt, eller indimellem, så er han også en type, som faktisk ikke gør, hvad træneren siger. Og det skal man vist ikke gøre her i de her lande. Og det er det samme med tieren. Haji og netop de to, der nærmest har et tankeoverførende spil, rykker godt for hinanden, flytter sig godt for hinanden og ved hele tiden, hvor hver anden er placeret. Og men Lakatos bomber ind i feltet nu, ja, så sparker Haji. Men så nemt kører man ikke om hjørner med dem, trods alt. Jeg tror, han er faldet ned på knæet, og det der skal sige om banen også, jeg sagde før, at den var blød. Men det, der gør, at vandet ikke kan komme væk, at der var vandpytter på, det er, at den er stenhård 10 cm under græsset, fordi det er faktisk noget leragtig jord, der er. Og der er den altså hård. Det er derfor, de ikke kan stå fast. Kommer de ned under de 10 cm der, så er det, de glider. Og så kan det gøre ondt at slå sig på den måde der. Og her lyder dommer Bo Karlssons fløjte for sidste gang i første halvleg. Og kendsgerningen er, at Steaua Bukarest fører med 1-0 på et mål scoret af Lakatos efter 16 minutters spil. Vi vender tilbage med et øjeblik med anden halvleg. Spillet 2 minutter af anden halvleg. Steaua fortsat foran med 1-0. Haji. Men godt blokeret af Søren Lerby. Vi ser, der foretaget en udskiftning på PSV-hold, som man skulle næsten tro, at træner Gus Hiddings havde lyttet til, hvad du sagde i første halvleg, Frank, for han har sat Lindstens ind og dermed styrker midtbanen. Ja, jeg tror også, at han spiller ud. Ja, jeg er godt lov, at jeg kan så sige 12. Han har taget Schulerman ud, som spillede venstre midtbanen, eller venstre angriber. Og ikke fik så meget ud af det i første halvleg her på Romario og Flemming Poulsen offside. Altså, det er sådan, som om, at han vil spille med Kim i midten, og så Romario lidt længere ude i venstre side, og så Flemming stadig. Heinze til Lerby. Og frispark. Heinze, der har haft problemer i første halvleg med Lakatos. Kommer ikke rigtig tæt nok på Lakatos i sin markering. Og kan faktisk ikke leve på sin hurtighed i det. Lakatos mindst er lige så hurtigt som Heinze. Lerby til Romario. Petrescu, glimrende aflevering til Lakatos. Ivan Nielsen, bolden springer frem. Ballind alene. Med Ballind forbi. Glimrende gået frem af Van Breukelen. Men en situation, hvor vi nok må sige, at Ballind burde have bragt Steaua Bukarest foran med 2-0. Og så ser vi igen situationen. Og samtidig så vi, at Ivan Nielsen redder ham på sin ankel og går nu humpende rundt nede på PSV's banehalvdel. Det ser ud som om han har problemer. Ja, det er en af de gange, hvor det var farligt, hvor PSV prøver at spille offside. Og hvor Ivan så. Det er faktisk en af de gange, hvor PSV prøver at spille offside, hvor Ivan så ikke var med på den, ikke var sikker på den. Ja, så er det jo farligt, at de to forsvarsspillere så stopper totalt. Petrescu. For at finde Rotario. Jovan. Og så igen Lakatos. Og igen kommer han forbi Heinze. Og det er noget, man på formodet godt kan give lidt panderunker hos Sepp Piontek, der sidder i logen med kaptajner og oberster. Lidt herfra, så offside mod Romario.
virker som om man ikke er opmærksom nok, Romario, på de offside-situationer. Musnaj. Ja, de lever livet farligt, PSV, der. De spiller uden garderinger nede bagi. Og igen trækkes Romario offside for afleveringen fra Heinze. Jovan. Balint. Coreano. Fremragende igen her, virtuosen Haji. Balint. Den glemmer rykker Balint. Lakatus. Og en af mange situationer, hvor rutineret Gerrits fylder godt. Fornemt for større spillere. Flemming Poulsen. Ja, det kan man sige, at Flemming Poulsen blev hængende i bogstaveligste forstand. Troede heller ikke rigtigt på den situation. Lakatus. Jovan. Ja, så løber Heinze og Lakatus i trekamp. Nu vinder Lakatus igen. Balint. For at finde Haji. Så kommer Dumitrescu. Musnaj. Ja, glemmer det driblinger. Fanger kort, og så er der klart frispark, og skal vi se, han slipper for gul kort. Men klart udspillet, og igen klar nødbremse. Ja, igen et bevis på, at faktisk samtlige støjespillere, de kan noget med bolden. De kan spille ind mod en situation. Og det er Haji. Balint. Så Petrescu. Lindskens bliver liggende efter sammenstødet med Rotario. Og det kan være en af mange situationer, hvor spillet vil stå stille, for så vi er inde på før 1-0, det vil være et udmærket resultat eller 0-1 for PSV og rejse til Eindhoven med. Det er jo det, der er farligt, når man siger i europæisk fodbold, at der skal scores på udebane. Hvis PSV tager 1-0, er det måske ikke så godt, ikke så dårligt resultat, men det er heller ikke helt godt. 2-1 er langt at foretrække. Vi ved jo, hvis at man scorer på udebane, ja, så skal hjemmeholdet altså score 3 gange for at komme videre. Og det vil sige, at man kan ikke spille med fuld risiko. Så skal vi lige sige, at det skyldes, at udebanemål tæller dobbelt i tilfælde af mållighed i den anden kamp. Van Breukelen. Heinze.
ser vi igen, hvordan de kommer godt op og presser. 2-3 mand får boldovertagelse. Ja, han har det svært til Poulsen overfor en velspillende ung Poliano. Fald ind til Petrescu. Ja, det er glimrende prøvet, ellers det er dejligt at se den måde, de prøver at kombinere på. Med fuld risiko prøver de at spille bolden første gang og i bevægelse. Ja, jeg kunne Bo Karlsson nok have brugt fordelsreglen. Lerby sparker. Poulsen. Godt timet, godt set af Flemming Poulsen. Og glemmer en aflevering her til Wim Gift. Men anfører Jovan ligner aktivt støvlen på. Glemmer der spillet af Flemming, og det er også det, faktisk han er bedst til. Han er ikke en decideret målscorer alene. Jeg mener, han er lige så god til at forberede et mål. Altså er det, han skal mere frem. Vi savner lidt aggressivitet ved at frem og udfordre modstanderne. Det er et meget sløse hjørnespark. Og Hadji. Og så Erik Heinze igen ved at komme på mellemhånd. Ja, det er rigtigt. Romario, han blev nemlig hængende. Det er faktisk en konstatering igen, at Romario spiller glimrende og er utrolig farlig på hjemmebane, men på udebane, hvor de skal spille fra midterlinjen og ned til egen forsvarsfelt, der har det svært. Der har han det virkelig svært, fordi han netop ikke bevæger sig de lange løb. Flemming Poulsen. Linskens. Heinze. Lerby. Glimrende spillet, det der. Romario er fri, men glimrende går ud også af Lung. Altså i de situationer kombinerer det. Netop, der ser man virkelig en erfaren målmand der hele tiden er koncentreret. Han har ikke haft noget at lave, men hvor han skal være, der er han der. Glimrende går ud af Lung. Og frispark begået af utilfreds Petrescu mod Heinze. Indkast. Støtte til. Og godt at se Ivan Nielsen lægge til benet igen. Gift. Synd, den ikke passerer til Romario, der var rykket fri i hullet. Og så bliver det farligt igen. Hadji. Duel med Lerby og hjørnespark. Ikke helt tilfreds med Søren. Men det er faktisk også den eneste måde, du skal forsvare ham på. Du bliver nødt til at løbe med ham, og så vente på, at han netop får han laver måske et for langt træk. Og så har vi første udskiftning hos Støjer. På banen tror jeg, det er Greg Gunners og Balint er gået ud. Og Greg Gunners er kommet på banen. En udskiftning Støjer også foretog i lørdagens ligakamp. Skal vi lige have linjevogteren på plads, inden Jørgens Bakke tages. Petrescu. Hadji. Og Lerby. Glimrende til Romario. Poulsen kommer ved på midten. Jeg har det ikke godt i det smattede fører, Romario.
Briscoe. Trisco, glimrende til Gregoras. Rotario. Og så en fuldstændig fri Dumitrescu. Udfordrer Fanale. Flemming Poulsen, Gerrit. Og igen en kæmpe afbrænder fra støjerspillerne. Her er Dumitrescu. Fremragende forarbejde, godt driblet. Det er simpelthen fodbold, det der. Ser vi det igen. Prøv at se, først binder han, og så gennem benene. Ja, for så rutineret spiller som Gerrit. Ja, og udmærket spil også. Von Brøgel ligger nemlig ned. Han skal have den op over ham. Og virkelig godt. Og heldig på PSV, må man sige. Men igen en understregning af, at PSV-spillerne skal prøve at holde dem uden for straffesparksfeltet. I højere grad få fat på egen midtbane. Brede spillet ud i en mere bevægelig bræmme, så de kan opfange og knuse kombinationerne fra rumænerne. De vil få svært ved det, fordi rumænerne har hele tiden mand i overskud. Nu ser vi det igen, de kan hele tiden spille bolden rundt. Og så længe du kan spille den rundt, og der er en mand fri, så kan du virkelig ikke gå op og presse dem. Så bliver du tvunget til at gå et skridt tilbage hele tiden. Hadji. Og ud af så Lerby på glat is. Petrescu. Fremragende kreativ fodbold fra Gregoras. Og igen hele med hollænderne. De er hyperfarlige. Fremragende spillet her er Jovan til Gregoras. Har ikke rigtig nogen med på midten. Og protester mod den svenske mand i sort. Heinze. Ja, kommer ind i en svær situation der, Jan Heinze, men kom virkelig godt ud af det. Sjusk, må man sige. Og så nyt rumænsk stormløb. Lakatus offside. Ja, han er hyperfarlig, den her Lakatus, som kommer indenom hele tiden. Han har været en evig trussel for PSV's venstre forsvar. Romario Kift. Og Romario, men offside. Ja, det var lige på grænsen, men den er god nok, tror jeg. Vi sidder lige her i linjen faktisk og kan se det. Men det var da første gang faktisk, der var lidt af en kombination mellem Willem Kift og Romario i den her kamp. Hadji. Petrescu. Ja, han må ikke være sjov over at stå for Heinze. Igen spiller nærmest fra det ene ben til det andet. Østeuropas Maradona, så tror jeg, der er lige på kanten af straffespark, men Bo Karlssons fløjte er tavs. Hadji i græsset. Og selvom Hadji bliver liggende, så beordrer Bo Karlsson spillet videre. Og her har vi Hadji. Ja, han er faktisk ikke til at stoppe. Det er han ikke, Hadji. Lakatus Heinze.
Og godt at se Heinz i vinderrolle i en af de dueller. Spillet 20 minutter anden halvleg. Støjer foran med 1-0 indtil nu. Og det er Petrescu. Og fremragende arbejde af Lindskens. Ja, der ser vi det igen, de der 1-3 kombinationer, hvor der er 2 mand, der spiller, og den tredje mand, han løber langs linjen og får så bolden til slut. Ja, hvor kombinationerne flyder, og det kreative spil trækker mønster over banen og grøntsværen med rumænerne i rollerne, så kniber det for PSV at få styr på deres kombinationer. Men her er en god aflevering fra Flemming Poulsen til Gift. Så Mario med, Søren Lerby kommer med. Gift. Ja, han kan både med helt og to. Haji. Ja, det må det spille her også. Det er ikke vildt fodboldspillere der. Det er fornøjelse at se. De prøver altid at finde en løsning, som er fodboldsmæssig. Ja, der er han igen heldig, Heinz. Heinz ligger på den forkerte side af Lakatus. Rammer bolden ham, vil han være fuldstændig fri. Ja, igen en situation, hvor jeg er lidt uenig med linjevogteren. Flemming Poulsen rykker først efter afleveringen af faldet. Ja, sparker bolden væk her. Han er nok også lidt utilfreds med hele situationen her. I de sidste par uger af PSV. Ja, det var også lidt af en nedtur, da han i lørdags måtte sidde på bænken efter sin glimrende indsats i landskampen netop med rumænerne. Ja, risikabelt af Code. Og Lakatus. Men Lensken skærper udmærket af i venstresiden, når Heinz får problemer. Haji. Ja, det er nærmest Videre Toes boldleje, vi ser her. Ja, man tør faktisk ikke gå ind og røre ham jo. Det er det, der er, fordi du ved, at hvis du ikke går ind og prøver at sætte taklingen ind for at få fat i bolden, ja, så er bolden altså væk. Fordi den har han lige noget at prikke. Han har utrolig evne til det der at holde bolden, og egentlig udfordre sin modstander netop til at gøre det, så han kan komme fri for dem. Når vi ser Haji i græsset, så kan vi da glæde os over en ting i hvert fald, at det, som der er blevet talt så meget om, at rumænerne spiller meget, ja næsten svinsk, er der blevet sagt, hernede på hjemmebanen, ja det har vi sådan set ikke fået bekræftet i dag. Tværtimod synes jeg, ja, men det spiller fair. Det har de, og det er også fordi det er en anden kamp her. De skal altså spille Europacup igen om 14 dage, men mod Danmark der er det altså én kamp, det gælder. Så det bliver nok en lidt anden rumænsk landshold, vi ser. Og lad os se, hvad Haji finder på. Og det er i hvert fald en ting, han ikke har haft held med i den her kamp. Frisparkene. Men når det bliver en anden kamp, så bliver det også et andet rumænsk hold. Vi får se den 15. november. En taktiker, jeg kørte med, sagde, at problemet med et hold som vores, det er, at når de ved, at det er afgørelsen den 15. november, lige meget hvordan resultatet bliver i København næsten, hvis ikke de har vundet, ja, så gør det, når de kommer bagud, så slapper de af, når de spiller ude, fordi de ved, at det handler om den 15. november. Og det kan man kalde en rigtig danskertakling af Lerby. Til gengæld en aflevering
uden måler med ude i den klare rumænske luft. Der er glimrende samspil her mellem Ungoleanu og Lakatos. Risikabel aflevering fra Gerrits. Ja, sådan som kampen har formet, så har det været noget skuffende PSV, vi har set, og jeg tror, de skal være tilfredse med et lille nederlag på 1-0. Det virker også, som om de er det. Trækker tempoet ned nu. Lerby. Han kommer heller ikke rigtig ind og udfordrer Ungoleanu, Flemming Poulsen. Så er der ikke rigtig nogen, der skal ind og lege med Hadji. Samspillet mellem Kift og Romario har ikke været at råbe hurra for i dag. Det kan man vist roligt sige. Og vigtigt for offside. Man kunne også godt savne lidt mere indblanding fra Flemming Poulsen. Netop de ryg, som vi har set ham lave et enkelt eller to gange, på tværs eller nærmest diagonalt ind i feltet, og ind foran, ind og blande sig med Romario og Kift, og så prøve at få skabt nogle farlige situationer. Nogle flere eksplosioner. Ja, det var også det, han sagde selv før kampen. Han er ikke så meget for at spille den plads. Og han virker lidt bundet, synes jeg også, når han løber derude. Og det er måske det, han er vant til, hvis han spiller i det der to-mands-angreb. Ja, så kan han både netop lave de krydsninger både til højre og til venstre. Og det føler han sig lidt bremset af i den position på højre side, hvor han også selvfølgelig har en måske endnu mere defensiv opgave. Men nu ser vi netop Flemming Poulsen løbe ind på midten. Får bolden her fra Kift. Ja, flot spiller. Kaptajnen Jovan. Ja, det ville også være bedre for PSV, hvis de sætter Flemming Poulsen ind på midten, helt sikkert. Romario får ikke noget ud af det, så er det med at skifte ham enten ud eller så over på højre fløj. Men det er en spiller, man ved jo, han kan løbe 89 minutter og ikke lave noget, lige pludselig så scorer han altså. Otario. Lakatos. Og så Musnaj. Og så er der offside. Ja, der er de noget heldige igen. Når de kommer med deres kombinationer, der ikke kommer en bagfra eller ude fra siden af, så kommer de altså med 120 km i timen, og de er svære at bremse. Der er risiko for, at du løber offside, ligesom de har gjort det et par gange, men hvis de kommer fri, så er det ikke til at bremse faktisk. Og det her var en af få gange, hvor man kunne sige, at PSV's forsvar, altså kombinationen var synlig for dem, så de kunne rykke frem på det rigtige tidspunkt. Og så Gerrits har Romario med. Kift. Og Flemming Poulsen med. Men der er 3 mand omkring sig. Og Jørgens Park. Ja, det var faktisk ikke det bedste, han kunne få ud af den. Men Gerrits venter faktisk på, at Romario eller Kift, at de skal gøre noget. Enten rykke til første stolpe eller anden stolpe. Og han ventede i evighed, og der skete faktisk ikke noget. Så det var det bedste, de kunne få ud af den situation. Flemming Poulsen sparker.
Kift i luften. Og der Mario og Lerby bagved sig. Får bolden her. Det er altså en misforståelse mellem Kift og Lerby. Petrescu. Der ser vi det igen. 4 Stavre-spillere helt fri, helt alene. Kan stille og roligt bygge spillet op. Man skal ikke blive stedet ved der. Musner. Heinze. Hvor skal du hen? Lakatus. Haji. Så Dumitrescu helt alene. Men den var Ungodano ikke med på. Spille godt en halv time. Og fortsat 1-0 til Støjer på Lakatus mål i det 16. minut i første halvleg. Ja, det er et glimrende forsvarsspil, vi ser her igen for anføren, som i øvrigt spiller højre bak i Idrætsparken. Men vi vil nok se ham i den her rolle mod Danmark den 5. november hernede. God aflevering til Petrescu. Og Van Bokken sætter bolden. Ja, han må stadigvæk tage med hænder, der går også. Det var som om, at del af tilskuerne sprang op som trolde af Esker. Nu. På Besko. Heinze er væk. Men Musner lader ham frem på plads. Og lader ham også få bolden. Det er glimrende at komme tilbage, Jan Heinze. Det er farligt det der, når der bliver spillet 1-2-kombinationer, og du tager bolden. I det her tilfælde tager Romario-bolden. Så er det altså farligt, fordi så er du helt lost, og hele din defensive side, den er åben til modangreb. Og der er en udskiftning på plads. Ja, det er Romario, der går ud til fordel for Gilhaus. Som i øvrigt også har haft en svær tid her. Efter Flemming Poulsen er kommet, så har han ikke haft en kamp overhovedet, og han spillede alle kampene sidste år. Enten kom han ind, eller så startede han på banen. Og han er til salg. Feyenoord har været ude efter ham, men han har ikke været i... det er ikke været noget seriøst rigtigt endnu om, han skulle tage til Feyenoord, så. Jamen lad os se, hvad han kan udrette i de 12-13 minutter, han får på banen. Forløb må han også bøje sig fra Jovan. Godt sikkert spiller Ivan Nielsen. Rykker Kjerlitz, godt set af Poulsen. Og så igen prøver Poulsen at få hjørnespark. Men den gik ikke i denne omgang. Men generelt kan man sige, at PSV, deres taktik her i anden halvleg er til dels lykkes, kunne være gået galt et par gange. 2 store chancer til rumænerne, men altså det er blevet ved det ene mål. Og kan de holde rumænerne hen de sidste 10 minutter, ja, så har de absolut en god mulighed for at kvalificere sig videre til 3. runde. Lakatus. Heinze og Koht. Kift, så rykker Poulsen. Ja, det er svært på at aflænde dit. Det er altså både frispark begået af Gilhaus, men også hævnagt fra den temperamentsfulde Haji. Ja, det er mere det PSV har brug for øjeblikket. Det er en type Gilhaus her, hvor vi ser, at han arbejder og knokler for sagen. Og virkelig skaber uro omkring.
Fantastisk. Og så lige på et trappespark, men Bo Karlsson mener situationen udspilles uden for feltet. Men igen stor virtuositet fra Haji. Et nærmest eksplosionsagtigt maskeret ryg. Ja, den er helt sikkert. Den er også udenfor. Det er godt set af dommer, men der er også helt sikkert frispark. Og Haji igen utilfreds med afstanden til muropdækningen. Haji. Og for 4. gang frispark over mål. Lerby. Og så Kift, men vinket for offside. Ungoliano. Og Lakatus. Men godt forsvarsspil af Flemming Poulsen. Gilhaus. Musnaj. Fremragende igen af Haji. Petrescu. Rotario. Ungoliano. Så god plads til Karigoras. Godt spillet af Wim Kieft til Flemming Poulsen. Flemming Poulsen alene. Flemming Poulsen alene ind i feltet. Og for Lung, og så må der være frispark. Og der må også være kort. Synd, Flemming Poulsen ikke kommer en meter længere ind i feltet, så han kan få straffesparket. Til situationen igen. Og her klart frispark. Og så står det vist lige, når vi tænker på den, som Van Breukelen lavede i første halvleg. Og hvis vi hører lidt uro i boksen lige nu, så er det fordi, vi får landstræner Sepp Piontek op til os, men er lige først følge frisparket. Og Gilhaus, Flemming Poulsen, Søren Lerby. Så kommer Lerby frem. Og udnytter situationen til at trække tiden lidt. Og så skal de passe på, at der ikke falder en advarsel til Petrescu. Hans Gilhaus. Og der var millimeterne ikke med PSV, men til gengæld med rumænerne og målmand Lung. Og jeg tror lige, vi skal skifte høretelefonerne en gang, og så hører jeg til Piontek. Nu står vi i arenaen, hvor det afgøres den 15. november, om dansk fodbold kommer med til Italien. Hvad har du fået ud af at overvære den her kamp? Ja, jeg tror, vi har fået set, hvad der vil nøjagtigt måske foregår i 4 uger. Det er det forventede pres, som rumænerne lægger fra starten. De spiller op lige til grænsen af det tilladte, provokerer modstanderen, sætter alt ind og angriber uafbrudt. Og man må også sige, at
Jeg glemmer det skud fra. Har lidt også talt, at de har en god dommer, en svensk dommer, som ikke lader sig irritere eller forvirre fra de mange forsøg og komme til straffespark eller andre ting. Men vi kan også se, at benen er utroligt vanskeligt spil på, meget tung, og de ophidsede tilskuere, altså en udmærket mulighed for at se allerede her, hvad der forventer os i 4 uger. Men er det noget, der giver dig mod på opgaven, eller gør dig rolig? Så vi her igen Flemming Poulsen alene igennem. Målmand Lung er gået uden. Flemming Poulsen, der må være frispark i den situation. Og korrekt fløjtet af dommer Bo Karlsson. Ja, selvfølgelig. Altså, man kan jo se, hvis man sætter så voldsomt som rumænerne må, og det må det også med os, så er det altså muligheder i kontrachancerne, hvor man har plads, og hvor man, hvis man er en lille smule god til udtrible en enkelt modstander, så er man faktisk fri og er alene. Men man skal altså være på vagt, man skal have alle spillerne med til at forsvare sig, og samtidig har lurende nogle, som er i stand til at danne en lang løb, for måske udnytte en kontramulighed. Og lad os lige følge frisparket. Igen Hans Skilhaus, Van Harle også på bolden. Og så Lakatus ender og blander sig lidt. Hans Skilhaus. Denne gang inden for målrammen, men også i favnen på Lung. Men selv noget, vi har været lidt bekymret over heroppe, det har været ved samspillet mellem Hagi og Lakatus. Ja, altså, det må da igen konstateres, hvis man ser, hvad Hagi i det igen præsenterer. Nogle gange går han igennem, som modstanderne er bare nogle stænger, som står der på benen. Han er over det hele. Han spiller højre side, venstre midten. Han trækker sig langt tilbage, og næsten hver aflevering ligger godt og kommer præcis. Og så er han farlig. Man må altid passe på, at han ikke kommer til distansbak. Her mener jeg har Eindhoven givet ham meget fri. Man overgiver spilleren, og det er med så en spiller som Hagi og også Lakatus, som er den anden farlige spiller, som efter 5 minutter udnyttede det eneste måske fidese i forsvar, de er ikke for Eindhoven, for at bringe Sauer foran 1-0. De er altså spillere, som man i hvert fald skal utroligt godt kontrollere, hvis man ikke skal risikere, at der sker noget. Men Heinze har haft lidt problemer med opdækningen af Lakatus. Han er kommet foran ham nogle gange. I starten specielt. Jeg mener, anden halvleg har han meget mere kontrol over ham, spiller sig godt op igen og har ikke mere haft de store problemer for Lakatus. Han skifter også meget. Han trykker meget ind i midten, også nogle gange imellem. Og han er en høj spiller. Han er jo også god i hovedspil. Det fik vi set i det 1-0-situation. Så jeg mener altså, at Heinze har haft lejlighed for at indstille sig for ham, for det kommer sikkert også at spille ord for ham i vores kamp. Ja, det må give lidt psykologisk betydning for spillerne også, at de har fået klare det her. Ivan Nielsen gør det godt. Man må huske på, at han går ind i kampen med en stadigvæk enkel, som ikke helt i orden, og sikkert måske får det en sprøjte. Og man kan mærke imellem lidt, at han trækker, men han står udmærket og forsvarer det, hvad der skal forsvares i centrum, der i midten foran målet. Gregorus, og så frispark af Heinze. Og så må man selvfølgelig også se, at man bruger her altså et hold i 4 uger, som er utroligt erfaren og rutineret også fra hver enkelt position, for der bliver også spillet med så mange andre ting, med foul, med tryk og hold fast, og hvis man her giver op eller forventer, at dommeren skal ikke hjælpe i hver situation, så får man altså store problemer. Man skal klare sig selv, man skal klare sig som hold i det hele set, og det må jeg sige gør Eindhoven virkelig godt, at de selv ikke har meget at slå kontra med. Det ligger altså lidt også, at rumænerne presser utroligt meget fra alle, og jeg er sikker efter kampen, er de alle dødt træt, altså, for der er ikke nogen, som har holdt sig tilbage. Nu ser vi en konsekvent svensk dommer på banen her i dag. Vi skal jo have en italiensk dommer. Hvad siger du til det, Sepp? Ja, vi kan kun håbe, at det går næsten, altså at han også beholder overblik, at han ikke lader sig irritere, eller at han ikke falder på filmen af tingene. Det håber jeg altså, at han er lige så korrekt som den svenske. Jeg mener, Eindhoven kan være meget tilfreds med dommertrioen, for de har virkelig ikke beholdt nerverne og ikke gjort noget som helst. Måske i situationerne også har været med for beholde styr over det hele, at der ikke med de voldsomme irritation fra uden, at de røber på i hver situation. Jeg skal spørge dig til sidst, Sepp. Du har set på forholdene hernede også. Har du været tilfreds med det, du har set?
Ja, altså hotellet behøver vi ikke være bekymret og også med. Det synes jeg er i orden. De andre, hvor meget vi så ellers får støtte, der må man altså ikke forvente noget. Men vi har set også sige, at de var meget venligt i alt, hvad der foregår før, men i selve kampen, der bliver der altså godt hårdt til. Der kender man ikke noget som helst. Men en fortrøstningsfuld landstræner? Ja, vi har oplevet mange ting, og der er ikke så meget, som kan slå mig ud. Altså, det hvis spillerne skal nok få os de informationer, og hvordan de skal gribe det an. Så jeg er ikke så bekymret. Okay, tak til Sepp Piontek, og også tak her fra stadion i Støjer. Kendsgerningen 1-0 til Støjer Bukarest i første runde eller første kamp over PSV Eindhoven på mål scoret af Lakarus i det 16. minut. Og Frank Andersen, lige til sidst skal vi høre, at du er fortrøstningsfuld omkring returkampen, når vi snakker PSV? Ja, jeg vil sige, at PSV har gjort, hvad de kunne i dag. Jeg mener ikke, at der sad mere inde i den her kamp end 1-0 nederlag. Og selvfølgelig 1-0 er ikke ret meget, og jeg tror, at PSV godt kan klare sig om 14 dage. Ja, og hermed siger vi tak Frank Andersen og Jørgen Mader fra Støjers Bane i Bukarest.